Jeg vil gerne sige, at man skal lade være med at tage de her kviklån. Og hvis man overvejer det alligevel, så for guds skyld læs det med småt eller gå ned i banken og snak med din rådgiver. Jeg hedder Christina, jeg er 27 år gammel. Jeg bor i Nakskov sammen med min søn på 3 måneder og min kæreste Benjamin. Da jeg blev 18 år, der begyndte jeg at tage forskellige lån, kviklån, sådan nogle på Santander og Vivus. De lån, der er i reklamerne, det strejfede mig aldrig en tanke, at der stod noget med småt. Jeg skrev bare under, og så var pengene på kontoen løbet af en dag eller en halv time. Det var fuldstændig forkert syn, jeg havde på penge. Jeg har brugt mine penge på telefoner og tage ud og feste og shoppe med mine veninder. Jeg købte alle de her ting for at passe ind hos mine veninder og mine venner, fordi de skulle se, at alting så godt ud af til, og der ikke var nogen spørgsmålstegn at sætte ved mig. Da jeg blev de her 20 år gammel, der stak det helt af, fordi der havde jeg jo en gæld på de der 40.000 kroner. Det er jo rigtig mange penge, når man ikke har dem. Der var enorme høje renter på de her kviklån, så jeg lånte jo penge for at betale renterne. Så skete der det, at jeg fik et brev, hvor der stod, at jeg var havnet i RKI. Det betyder at havne i RKI, at du kan for eksempel ikke tage lån flere steder, og du kan ikke købe ting på afbetaling. Faktisk kan du ingenting. Jeg fik dårlig samvittighed, fordi at jeg har brugt nogle penge, som ikke var mine. Da jeg begyndte at tænke mig rigtig godt om, det var da jeg havnede i fogedretten. Jeg vendte hele ind i mit hoved, og så begyndte jeg at tage kontakt til alle mine kreditorer en efter en. Og høre, hvad man kunne lave af afdragsordninger nu, når man kun var på SU. Og der var de så flinke at sige, at vi kan reducere dine afbetalingsmuligheder med 100 kroner om måneden. Og så er det ellers bare kørt derfra. Og det er jeg rigtig stolt over, jeg gjorde, fordi at jeg troede jo, at sådan nogle kreditfirmaer, de var sure, og de var tvære, og de bare ville jure en, fordi man ikke havde særlig mange penge. Men der tager folk fejl, det gør de ikke. Du vil kun hjælpe dig ud af den her situation, du selv har bragt dig i. Og så fik jeg en læreplads, hvor at økonomien var til, at jeg kunne betale af på min gæld. Man bliver rigtig stolt af sig selv, fordi man har ydet det her hårde arbejde for at komme ud på den anden side. Mit forhold til penge i dag, det er rigtig godt. Jeg skylder stadigvæk penge, men jeg er ikke registreret i RKI mere. Så det er jeg rigtig glad for, og min fremtid ser rigtig lys ud.